Ja, hej. Nu ringer vi til TV2 Øst. Jeg skal lige lave lille Jonas Klimstad. Hej Jonas. Hvad griner? Et øjeblik. Hej, det er Jonas. Ja. Hej. Men det vi, kan jeg godt komme i TV'et? Det vil jeg vil forklare om, fordi jeg har mistet et ben. Det skal du nok skrive op til os. Skrive til jer? Ja, send en mail til os om det. Men jeg er ikke stave. Nej, så skal du nok ikke. Så skriver jeg bare alle mulige bogstaver, så ved I jo ikke, hvad det er, I får. Altså. Nej, men det tror jeg ikke, jeg kan hjælpe dig med. Jamen helt ærligt, Torskål, du må ikke ligge på. Jeg synes godt, der er så mange andre, der kommer i TV'et. Sidney Lee, hvad er der specielt? Nå, så ligger hun på. Der ringer på. Vi kan ikke sige, at vi blev afbrudt. Hvad siger, vi blev vist afbrudt? Velkommen til TV2 Øst, et øjeblik. Ja, tak. Tak, kom nu, ikke? Nu tager vi. Det er vi bedst. Det er sker der, mig. Kom nu. Se. Skal vi to stadig? Ja, vi er blevet vist afbrudt. Ja. Ja. Jeg synes godt, jeg kunne komme i TV'et. Hvad tager de den? Hallo? Hej så. Jeg er optaget ned, så du må prøve igen om en halv time tid. Ved du hvad? Jeg synes, at det er ubehøvlet. Først og... Ring op igen. Et øjeblik. Ja, tak. Nu må jeg sgu lige tage mig til et færdigt skridt. Nu må jeg sgu lige. Nu må I sgu lige lade mig snakke færdig. Og hvad er det, du vil sige? Jeg vil gerne i TV. Ja. Ja. Jeg kan godt tage piercinger, så jeg kommer til at ligne Sidney Lee. Ved du hvad, altså, man kan jo ikke sådan lige komme i TV, fordi man synes, nu vil man gerne det, vel? Nej, men altså, hvor... Så må du komme herop, og så må du komme herop og snakke med journalisten. Skal jeg tage det som en trussel? Nej, der er ikke noget med lukket. Det synes jeg nu nej, godt. Nej, ved du hvad? Vi snakker smidigt. Du snakker pænt. Ja, men jeg ved, at du har pris på mig, og ved du hvad? Min tid har altså ikke til det. Okay, vi ses. Har du tid til mig, hva'? Altså, ved du hvad? Du må komme herop, hvis du vil tale med en journalist, så må du komme herop. Okay, vi kommer. Du, lad nu være, jeg skal...